I dag har vi besøg af 2 folkeskoleelever fra Sønderskovskolen. Vi vil finde ud af, hvordan den nye reform påvirker eleverne, så derfor spørger vi dem selv. Velkommen til. Tak. Men hvordan påvirker den nye skolereform så jeres fritid? Jeg synes personligt, det går ud over min fritid, da jeg gerne både vil være sammen med mine venner, men også kunne nå at lave lektier og arbejde og skole og sådan nogle ting. Ja, for vi får så mange lektier, for at vi ikke har tid til at lave dem, så vi bliver nødt til at lave det derhjemme. Er det på grund af de 45 minutters bevægelse, I har, I ikke kan nå at lave jeres lektier? Nej, for dem bruger vi på at lave vores lektier. Hvornår har I så tid til at slappe af? Det er selvfølgelig forskelligt fra person til person, men Camilla og jeg vil mene, at vi har tid til at slappe af, når vi har været i skole og lavet lektier og vores sport og sådan nogle ting. Hvad mener I selv, der vil kunne gøres bedre, for at I får en nemmere og bedre skolegang? Altså, hvis vi fik kortere skoledage, ville det være nemmere, så vi ville kunne lave vores lektier derhjemme. Så I vil mene, I har en presset hverdag lige nu? Ja, det synes vi vel. Ja. Mange tak, fordi I gad komme og svare på mine spørgsmål. I hørte det fra kilderne selv. Tak for i aften.